Hvem der? Tom. Om hvem? Tom Tom, for jeg er en GPS. Wow. Se den herfra. Jeg kan jo ikke spotte den. Men jeg er rigtig. Og han kunne godt lige nok. Nå, han er sikkert ved at lave en time trial, tror du ikke? Det tror jeg sgu ikke. Han byggede. Det ja, det skal man ved den. Hvordan anden skulle man bygge op ad et bjerg? Nå, he did. Er der en time trial her eller sted måske? Ja, der er. Lige her. Nå, det er sådan nok det. Og gå den over hans ro. Ja. Det er selvfølgelig uheldigt. Ej, så skulle jeg ikke have... Jeg skulle ikke have, hvad hedder det... Have dræbt ham. Jeg skulle bare lige have klaret den selv. Ja. Men den var lov der. Nej, han mangler kun én. Nej, nu fi. Det er faktisk et bitch move, det der. Eldans. Wow. En har 20 HP. Nej, stop der. Okay. Han gik bare efter first mig. Gik udelukkende efter first. Ja. Ja. Det er jo et godt spørgsmål. To be honest. Ja, jeg kunne også lige have kamp kanten, der lige... Altså nu er jeg så tit blevet targetet, når jeg skyder for boost. Det er faktisk blevet gjort hele dagen i dag. Jeg blev snipet af en af dem. What the fuck? Jeg har ikke fået våbnet. I den der. Jeg har selvfølgelig taget ABG'en for den der. En døl, det er også... Døl også. Der giver også lang distance. Nå, okay. Den anden er her. Der er lige en til ABG her med. Død ham den nu? Ja. Det var måske også et overkill, det der. Ramp den 116. Den er også skaldet. Nice. Den anden har intet HP eller. Oh shit. Hvor er vores longshot? Ja. Lige ud. Oh shit. Hallo. Han får healing igen. Han død. Nice. Jeg hører to minis af mig, og så havde Adam slut. Hvad hedder det? Så havde du vel en sløb. Får du mere forlæns? Det var længere, end jeg havde forventet. Der brækker jeg lige benene. Træthed mere fall damage! Nu, fordi det er jo ikke sådan, man bruger bål. Det er faktisk anti-bål. Det er det faktisk. Der var et hul der. Hvad fuck sker der? Jeg dør, inden jeg kommer op til det bål. Jeg kan godt være, at jeg skal bruge den. Hørte du det? Jeg ramte det der dæk, der var der på vej op. Jeg tager medkits med. Jeg tager minigun. Jamen, den har slået dig ihjel lige en gang i dag. Jeg tager den anden så. Full damage. Så... Nu er vi full damage challenge. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg går ned til den der. God idé, men prøv dig. Jeg får da ikke til at holde dem fra endnu. Jamen, der er en zipline. Den skal jeg godt finde en anden måde at glitch zipline på, som det er så fortidigt. Kunne godt ske. Ja. Han er nok. Han er ramt på 70 skjold. Han er ikke mere skjold. Jeg kender ham bare. Jeg har... Okay. Nej, jeg har masser af HP. What the fuck? Ja. Okay. Han er launchet. Han vil ikke have hans venstre også. Rip ven. Jeg kan ikke ramme en blæ. Ej, også okay. Nå, det gør jeg så præcis. 200. Jeg reloader lige. 209 med en... Oh my god. Går ikke ud fra, det var din RPG? Nope, det var det også. Det ramte ikke. Ej, hvor er det dårligt, mand! Han er low, John Wick er low op på mig. Åh, det var ikke engang... Okay. Hvor er det dårligt. Han er skide lort. Han er bare... Shoot, hold forhold, ja,
Ja, han tager meget snittes. Og han er for skørt. Ja, yeah, no. Han er på hele meget imellem, så. Hvordan er han? Åh, 116. Ja, no. Der er helt tæt trap. Okay, super. Det var sjovt. Hvorfor gad den ikke... Det var da min væg, den scene der. Det forstår jeg ikke. Salt. Land du dig? Oh, Nufi. Hvad så? Prøv at se her noget med Anta. Oh. Det er godt, han er salt, men jeg tænker, den er meget god til det. Til en meme? Ja, lige, skal vi lige have en lille mimer? Åh, hey! Flikker to samtidig. Somehow, jeg ved ikke lige hvordan. Det er noget med tick at gøre. Det kan godt være, det. Kan godt være, at jeg lige skal have lidt match. Hvad skal du bygge med, Kjær? Altså, det er selvfølgelig rigtigt. Det er faktisk dumt. Oh. For jeg tænkte, hvis vi nu kommer ud for Nufis all damage challenge igen, så kan det godt være, at vi lige skulle have noget at skrive os selv med. Det synes jeg lige er okay. Alrighty then. Trap! Har vi... No! What? Det er ikke det lød... Det? Ja, det lød bare meget bugget. Jeg er sådan ovenpå mig. Åh, det er ubehageligt. Ja, okay, det går, at vi skal stoppe det. Og lige... Ja, ja. Don't do that. Okay. Okay. Hvad er det, jeg laver her? Det er... Åh, shit. Jeg kom til... Det er jo egentlig Rift. Det er selvfølgelig uheldigt. Ah, fuck det. Spil. Nej. Jeg vil have dig med selv. Nej. Jo, meme. Jeg vil da have dig med. Meme review. Jeg vil have dig med nu, fordi det er ikke meme det samme mund. Meme review. Okay. Det er simpelthen, tænker jeg ikke over det. Nej. Jeg tror næsten, du kunne være en kaktus derinde. Bare prøv med en pil, og så bare... Okay. Hvor sidder den omkring? Der er en bil lige bag dig også. Jeg tror, der er afslaget henne. Ej, selvfølgelig uheldigt. Ah, det var sjovt. Ej, selvfølgelig uheldigt. Det kan jeg godt se. Ej, hvad fanden? Hvad laver han der? Det var ret grineren. Ej, det er det, man kalder uheldig timing, tror jeg. Det... Hvad fanden laver han der? Der var bare en bil gående. For det gør biler. Ja, det... I går. Jeg tænker bare, stå stille, som jeg har set. Gynne, jeg tror, han har set dig. Ej, det spiller uheldigt. Jeg tror stadig, vi sidder derovre lige. Jeg kan godt være. Kom, vi har givet lige hold i jeres morgen. Ja, de skyder lige efter. Eller der er i hvert fald en derovre. Jeg var ind i den og tænkte, du skal jeg bare... Ja, altså jeg kan godt lide at lande i retail, men jeg havde også der, at man sådan virkelig skal fight derinde, for man kan ikke høre en skid. Nej. Det er ikke så langt, man kan. Oh. Fucking first thing, skønt han mig. Skærner igen. Det var ikke så mange masser, det var 3 builds. Ja, okay.
Og dit kort hen, det er det her. Og smid sgu et mere op her, mens. Yes. Wow. Altså, jeg blev ramt af den. Den tog af min skjold. Nej. Jeg har to ministøtter. What the? Jeg skulle lige til at sige, godt vi blev ramt af den. Ja, det gjorde jeg. Lige i skallen. Godt jeg ikke blev ramt af den. Ja, det er faktisk ret godt. What the heck? Jeg var død jo. Jeg havde været død, hvis jeg havde jo... Altså, det er jo næsten det er jo næsten et tegn, når man går på moten, fordi den eller til nærmest helvede en. Den prøver, den var ved at køne nej. Den var ved at dræbe os, ikke uden der var nogen, der jeg sad ikke. Ja, det er godt. Jeg opdagede... Jeg har ikke at se på kortet. Ja, aldrig. Ja, det er sygt. Nu virker vi lidt som nogle cons, fordi vi har bare stået og ventet på dem hud der. Ja, præcis. Ej, jeg skulle heldigvis, den lige skulle lande der. Hvad fanden er det for noget? Jeg kan ikke se trap. No, oh my god. Jeg nåede ikke, mand. Er du gut der? Kan jeg komme ind til dig? Ja, det er lige min. Jeg har bare sat en trap. Det er fordi, jeg prøvede at sætte en trap under den. Jeg kan ikke sætte den på grund af det lille stykke med jord der. Nå, er det noget? Fanden, det går ned nu. Efter det står for meget egentlig. Hvad fanden sker der? Fuck, det står fast for meget. Hvad sidder du fast på? Jeg ved det heller ikke. Nej, han hopper bare ned. Jeg skyder ned lige. Tror jeg suicide med en FG. På 1 HP, mate. Han er 1 HP. Er han øverst? Han er død. Oh my god. Hvorfor fanden var det connected for så meget? Det forstår jeg ikke. Han satte stadig sådan en trap. Jeg er lige en strap. Kan du få væggen? What? Whoa, hvordan fanden satte han trap der? Jeg blev fucking ind i hans trap, man. Jeg ved ikke, hvordan han satte. Jeg forstår ikke, hvordan han satte trappen der. Hvorfor satte han lavede en kønne prediction? Hvorfor satte han den ikke under mig? Jamen, jeg ved ikke, hvordan han hovedet fik den. Derovre, jeg forstår ikke helt, hvordan han gjorde det der. Det er en nok. Han er kommet ned på dig. Kommer ned på dig. Jeg har 57. I hovedet. Hallo. Jeg kan ikke se ham. Idiot. Oj, sniper. Er du good shit? Ja. Tror jeg. Ui, fedt, hun væk tog. The Beast, Nufi Boy. De kalder mig Sweatministeren. Det gør de faktisk. Wait, er den hop? Jeg tror, jeg må se lidt af ham. Den er fandme herop. Kraftigt. Men han er alene om deri. Okay. Okay, jeg kunne ikke gå ud, så. Han er lige mig. Han har ramt 140. Der er en anden her også, tror jeg. Ja, der er en fin her. Det er ikke en fin, okay, der er en. Kom der, smid. Godt, du lige flækker alle i dag nu. Ja. Ellers så sidder han måske i poladet. Jeg er dog en eller anden. Nice. Hvorhen? Lige på min marker næsten der. Jeg går bare ned på ham. Okay. Okay, han får et trap, så vi ikke sidder der. Okay, det er et rigtig dårligt game for mig, det her. Så det er dit game nu, Fy. Jeg går bare lidt ned. Nu ryger jeg ned på dig nu. Jeg får et spleef, jeg begge to. Nej, vil du komme ned? Nej, jeg kan gå ud i skorpen for at komme over hen til ham. Han er hvid. Han er op, så du dør forholdet med sig. Nej, det gør han ikke. Han ved det. Okay, jeg troede, jeg var lidt længere ned, end der egentlig var. Det var, ja. Det er godt, du lige carry nu, for jeg har 2 kills. Kæmpe game øjeblik. Yay! Nu, nu. Det var meget smart, det jeg gjorde der. For han tænkte, at stormen var en hel storm. Altså, jeg ville ikke komme den vej fra. Åh.
Jeg tænker, jeg vil bare spise. Jeg tænker, jeg vil spise begge to med del af Nufis All Damage Challenge. Ja, og så fejlede du. Jeg valgte det der. Ej, han tog 17 for All Damage eller sådan noget.